Fur er en ø i Limfjorden, der ligger lige nord for Salling. Øen har et areal på 22 kvadratkilometer og er hjemsted for omkring 750 indbyggere. Fur har færgeforbindelse til Salling, og turen tager kun 4 minutter. Fur er kendt for sin unikke natur, der er præget af molier og askelag. Molier er en type sediment, der består af forvitrede planter og dyr, og askelagene stammer fra udbrud af vulkaner i Island. Disse lag er millioner af år gamle, og de giver et unikt indblik i Danmarks fortid. På Fur kan man tage på fossiljagt i molierlandskabet. Her kan man finde fossiler fra mange forskellige dyr og planter, herunder fisk, insekter, skildpadder, fugle og pattedyr. Nogle af de mest interessante fund er en 3D-fugleskelettet, der er helt unikt, og en række fossiler af tidlige pattedyr. Fur er også kendt for sin kunst og kultur. Øen har et levende kunstmiljø med mange gallerier og kunsthåndværkere. Fur har også et museum, der fortæller historien om øen og dens unikke natur.